Velkommen til den første donordag for donorer. Velkommen til alle jer, der har doneret en nyre til et andet menneske. I Nyreforeningen blev vi provokeret lidt af, at Dansk Center for Organdonation sidste år indførte en anerkendelse til de pårørende til afdøde donorer. Det er helt fint, at de pårørende bliver anerkendt, men for mig at se, så har I jo ydet væsentligt mere end de pårørende til afdøde donorer. I har selv sagt ja til at blive donor, og endda lagt jer på operationsbordet og fået udtaget den ene nyre for at hjælpe et andet menneske. Det er en person, måske helt tæt på, jeres barn, en søster, bror, en forældre. Det kan også være lidt længere ude i familien, eller måske en god ven. I har hjulpet en nyere patient ved at give den største gave, en nyresyg kan få, nemlig en ny nyre. Nyreforeningen har forsøgt at presse på for at få det offentlige til at anerkende levende donorer, men hidtil uden held. Vi arbejder videre, men vil ikke vente med at anerkende levende donorer. Nyreforeningen har derfor i dag for første gang prøvet at indkalde jer donorer til denne forhåbentlig spændende dag, hvor I kan møde andre donorer og få udvekslet erfaringer. Få talt med andre i samme situation omkring tvivl, usikkerhed samt alle de positive og måske også negative oplevelser i forbindelse med det at være organdonor. Jeg har kæmpet for organdonation i mere end 35 år. Kampen har ikke været forgæves. Der er sket meget gennem årene, og fremgangen er absolut ikke stoppet endnu. Den første nyretransplantation blev foretaget i USA i 1954 med levende donor. I Danmark kom den første nyretransplantation i 1964, men fra en afdød donor. Men transplantation fra levende donor fulgte kort tid efter. Starten var mellem tvillinger, men personkredsen blev langsomt udvidet til familie, venner og i 2015 til omgangskreds, og mon ikke, der snart åbnes for anonym donation. Tidligere var der stor modstand mod organdonation, både i befolkningen og blandt personale. I dagens Danmark er personalet og 80% af befolkningen positiv over for organdonation. I 2015 fik vi en ny rekord for nyretransplantationer. Der blev transplanteret 273 personer. De 154 var fra døde donorer og 119 fra levende donorer. Danmark har vi rimelige ventetider på at få en ny nyre vest for Storebælt, mens der på Sjælland er lange ventelister. Ventetiden øst for Storebælt er mere end 3 år i gennemsnit. I Danmark på Rigshospitalet, Skejby Sygehus og Odense Universitetshospital transplanterer man ca. 270 nyrer hvert år. Tallene dækker over, at ca. 2/5 af alle nyrer kommer fra en levende donor. Det er 110 nyrer. Tænk, hvad der ville ske, hvis alle I donorer ikke havde givet en af jeres nyrer til et andet menneske. Ventelisterne ville eksplodere, og mange flere mennesker ville dø på ventelisterne. Når I giver en nyre til et menneske, som I holder af, så hjælper I ikke bare den, som får jeres nyre. Nej, faktisk hjælper I også et andet menneske. Det menneske, I gav en nyre, skulle jo ellers have haft en nyre fra en afdød person. Og denne nyre kan derfor nu komme en anden på ventelisten til gavn. Jeg tror, at I alle har været igennem mange overvejelser, før I donerede jeres ene nyre. Overvejelser, som er vigtige, før man skal træffe en meget stor beslutning. Overvejelser om liv, død, sygdom og smerte.
store etiske overvejelser i forhold til jer selv og jeres familie, men ikke mindst i forhold til modtager. I har ønsket at hjælpe et menneske, en nyere patient, til en. Det er godt, at vi tager den en gang til. Ja. I har jo har af et godt hjerte. Nej, det var det også, jeg skulle være. I har ønsket at hjælpe et menneske, en nyere patient, der har behov for en bedre behandling, end dialysen giver. Det er stort og flot, og I har taget den svære beslutning, men er det også rimeligt, at I skal hjælpe? I har alle sagt ja til at hjælpe et andet menneske. I har et godt hjerte givet jeres ene nyre til en for jer, kære person. Jeg håber, at I har givet nyren efter grundige overvejelser og for og imod og ikke efter pres. Donation betyder at give en gave. Så stor en gave skal gives med glæde og forhåbentlig også modtages med glæde. I har været med til at give en anden person en stor mulighed for at få en ny og langt bedre livskvalitet. En livskvalitet med mange flere muligheder, end en dialysebehandling kan give. I har sørget for, at en nyre syg er blevet transplanteret, og dermed er kommet i behandling med en ny nyre. En ny nyre giver nyt liv. Jeg ved, hvad jeg taler om. Jeg har været i dialysebehandling i 6 år, og jeg er transplanteret 3 gange. Den første holdt i 5 måneder, den anden i 5 år, og ja, den jeg har nu. Jeg har sølvbryllup med den om en uge. Vi holder en stor fest. Ikke med hornmusik, men det bliver til en lækker middag og en god flaske vin. Nyrerne holder heldigvis længere og længere tid. Forskningen har betydet meget. Nyreforeningen har støttet forskningen omkring organdonation i mange år, både som forsøgspersoner, gode idéer og økonomisk. Lægerne er derved blevet dygtigere, og specielt den immundæmpende medicin er forbedret kraftigt gennem tid. Nyrens overlevelse bliver derfor bedre dag for dag. Jeg har fået min livskvalitet forbedret væsentligt ved transplantationerne. Jeg har ikke ondt mere, kløen er stoppet, og den grimme smag i munden er væk. Friheden til at gøre, som jeg vil, og ikke være bundet til en maskine, er fantastisk. Jeg har ingen restriktioner, men kan spise og drikke, hvad jeg vil. Jeg kan rejse hen, hvor jeg vil, og gøre det. Jeg har fået kræfterne tilbage og motionerer, triller lange ture i skoven, cykler, ror, svømmer og kan stå på ski. Det er nye muligheder for mig, men I har givet rigtig mange nye muligheder til et menneske, I holder af. Som transplanteret og formand for Nyreforeningen kan jeg ikke takke jer nok for den store gave, som I har givet en, I holder af. Gaven, I har givet, giver muligheder for at forøge livskvaliteten for nærmere 2 nyere patienter. Nyreforeningen anerkender virkelig jeres offervilje. Tak.